Nå, Mo, så er det altså alvor. Nu hedder det Peru-Danmark. Det er altså en kamp, der virkelig tæller. Så hvad siger du til det? Han har et sindssygt godt vingefang. Det skal vi lige se, om vi kan udbygge lidt. Ja, det var godt. Skal jeg lige vise dig, hvordan vi flyver den her afsted? Ud i havnen med den. Er du klar? Du henter.